Hej. Vi har lavet en guide til jer om passende skrifttyper til en akademisk opgave, både til computerskærm og til papir, når den skal udskrives. For der er nemlig stor forskel på, hvilke skrifttyper du vælger. Først vil vi kigge på skrifttyper til computerskærm. Her er det vigtigt, at du vælger en skrifttype, som er let læselig for din egen skyld. Her er skrifttyper uden fødder optimale. Man kunne fx vælge Arial, Helvetica eller Verdana, da de netop ikke har fødder på. Vi vil lige vise et lille eksempel for at illustrere forskellen. Den tekst, som vi netop har kopieret ind, er i skrifttypen Times New Roman. Vi vil nu markere de 2 sidste linjer af vores uddrag, og derefter gå op i fanebladets skrifttyper og vælge skriften Verdana. Her ses det tydeligt, hvordan skrifttypen uden fødder, altså den nederste Verdana, er lettere for øjnene at læse, og det betyder rigtig meget, når man skriver store projekter. Vi vil altså anbefale skrifttypen Verdana til computerskærm. Nu vil vi kigge på, hvilke skrifttyper der kan benyttes, når du skal aflevere dit projekt, altså når det skal udprintes på papir. Her er det vigtigt at vælge en skrifttype med fødder, da øjet læser en brødtekst hurtigere, når skrifttypen indeholder fødder på papir. Men hvad er de her fødder egentlig? Der er generelt 2 typer af skrifttyper. Der er Antiqua, som er med fødder, og Grotesk, som er uden. Først vil jeg starte med at skrive, eller for at vise det her eksempel, vil jeg starte med at skrive Anne med en Antiqua skrifttype. Altså en skrifttype med fødder. Nedenunder vil jeg igen skrive Anne, men denne gang vælge en grotesk skrifttype, altså uden fødder. Her ses det tydeligt, hvordan A'et med fødder øverst, og hvordan Anne nederst er uden fødder. Det er altså, hvad der menes, når der snakkes om fødder. Vi vil nu vise jer et lille eksempel på, hvad for en skrifttype, der er passende, når man skal aflevere sin projektrapport. Vi kopierer først en tekst ind. Den tekst, vi har kopieret ind, den er i skrifttypen Times New Roman. Dette er den mest benyttede skrifttype til akademiske opgaver, og derfor kunne det være sjovt at veksle til en anden skrifttype. Vi markerer nu vores tekst, hvorefter vi går op i fanens skrifttyper og vælger Palantino Linotype. Vi ser nu, hvordan vi har et alternativ til Times New Roman, men som stadig er akademisk acceptabel at aflevere, da den netop har fødder. Vi vil derfor anbefale, at man prøver at være lidt kreativ og vælge noget andet end Times New Roman, når man skal aflevere sit projekt. Så længe man stadig overholder reglen om, at printede projekter skal være med fødder.